da de havde sejlet en 300-400 mil, så begyndte skuden at skøle. Så bad de til vor herre, vor Gud i himmelen, om hjælp, at de snart skulle få. Det er Skibsfejergården, som står bag det her marked, som jo er et Sundsholmsmarked. Det er fordi, at Skibsfejergården faktisk er Sundsholms museum. Og Sundsholm, den er jo blevet under Kronborgs kanoner, altså, og den danske flåde, der har ligget herude i Øresund, så er det jo Sundsholm, der er blevet betalt i 430 år her i Helsingør. Og i forbindelse med at der har været meget handel, alle skibe skulle stoppe, og de skulle proviantere, så er der selvfølgelig opstået markedet i Helsingør. Og det, vi har gjort her, det er, at vi laver et marked, som det var i år 1800. Og da det er et museum, der står bag, så gør vi det på den måde, at kun ting, som man kunne købe dengang, og dragterne er, som de var dengang. I det hele taget, vi prøver at skabe en stemning, så vidt det nu er muligt i vores moderne tider, om at lave et marked, som det så ud for 200 år siden. Og det, man kan købe, det kunne man også købe dengang. Så det er, der har været over 100 frivillige, der har knoklet løs i mere end 6 måneder på at få det her op at stå. Der er blevet syet 94 dragter, og det vi kan se her på markedet i dag, folk der går rundt, det er dragter, som de så ud for 200 år siden. Det vil sige, at i det hele taget prøver vi her på pladsen at lave et autentisk marked, så vidt det nu er muligt. Ideen er, at her i år, der åbner vi gårdene hernede i Strandgade, de fine gårde i karren her. Næste år, så vil vi åbne gårdene op i byen, og i forbindelse med, at vi kommer længere og længere op i byen, så vil vi udvide markedet sandsynligvis til 2 eller 3 dage. Og så er det sådan, at de handlende op i byen, de kan få museet til at sy en dragt for dem, mod at de så laver en bod uden for deres forretning, hvor de står i dragten på de her sundtolsdage, og på den måde sælge deres nutidige varer. Men hernede på stedet, der vil det igen år efter år være museet, der formidler, hvordan det marked var for 200 år siden. Vi er helt op for at blive tørre. Ja, 2 dage. Ja. Sådan en fadebur med blæser på. Det er tørre. Og de skal være så tørre, når man tager dem i halen, hvor de ikke falder ud. Tørre skal det være. Jeg synes, det er de jo nærmest. Thank you.